Kære afgangselever, kære forældre og kære medarbejdere. Vi er i dag samlet her, alle 9. klasserne, sammen med forældre og lærere for at fejre jeres sidste dag i folkeskolen. Og jeg er meget, meget stolt over, at det er mig, der har fået æren af at holde talen for jer. Snip, snap, snude, så er den historie ude. Sådan. Vi er samlet her til dimension, eller bortsendelse, som man kan oversætte det til. Et farvel til hinanden, et farvel til jeres lærer, et farvel til jeres skole, og et farvel til en central del af jeres skoleliv, der nu er gennemlevet og overstået. Jeg har medbragt et stort glas blandet bolsjer. Og hvorfor det? Jo, der er en masse symbolik i sådan et glas bolsjer. Det afspejler meget godt forskellen på vores generationer. Da jeg gik ud for at købe bolsjer, ledte jeg efter nogle af dem, jeg kendte, såsom Altea-bolsjer, Kongen af Danmark eller stribet pebermynte-bolsjer. Men det kunne jeg ikke få. I stedet for kunne jeg få hundeprutter, mågeklatter og rådne fisk og meget mere. Det er stadig blandet bolsjer, bare med en anden smag. Jeres generation prøver nye grænser, prøver nye veje og giver tingene nye navne, men det er stadig blandet bolsjer. Det er ligesom de skoleår, som vi nu lader bag jer. Der har været stunder med varme og sødme, men der har også været små syrlige drops og endda stærke og ret så intense oplevelser. Nogle af jer har været med helt siden 1. klasse, andre til jer er kommet til hen ad vejen. Men sammen har I og vi været med til at gøre jeres år i folkeskolen til en dejlig oplevelse. Her til sidst har eksamenerne taget over. Det har også været en gang blandet bolsjer. Men mit håb er, at I alle sammen har fået den karakter, som I har fortjent, hvad enten den har været sur eller sød. I forbindelse med at skulle skrive den her tale, har jeg været ude for at søge råd. Jeg er godt klar over, at de erfaringer, som vi gamle har, ikke altid kan bruges af jeres unge. Men det kan vores erfaringer set i bagklogskabens lys. Men I skal selv ud og gøre jeres erfaringer. Jeg ringede til mine egne børn, og de sagde, gå på nettet, far, og selvfølgelig, det er jeres univers, og jeg har surfet. Jeg kom blandt andet ind på MTV, masser af musik og dans og det rigtige look. Et univers, hvor I unge bliver bombarderet med, hvordan det er, man skal se ud, og hvordan det er, man skal agere. Men er det nu det, der skal være målet? Er det det, vi skal stræbe efter? At være evig ung og rig, der kan spejle sig i hinanden, men har spejle ikke en bagside? Jeg behøver slet ikke svare, for det gør I selv. De tekster, som mange af jer lytter til, handler om, at der bliver sat spørgsmålstegn ved disse værdier. I øjeblikket er en af de mest hørte numre, Jukes nummer, men jeg vil have en rapper. I teksten fortælles om pigen, der ikke vil have en bodybuilder. Hun vil ikke have en rock'n'roller. Hun vil ikke have en fyr i jakkesæt. Nej, hun vil have en rapper. Han skal ikke være et stilikon, men en, der tør være sig selv. Og det er et rigtig godt valg, at tør være sig selv. Jeg har lært meget ud på nettet. I unge tumler med nogle svære problemer, og de tekster, som mange af jer lytter til, vidner om rådvildhed, tangerende til angst. Jeres valg til projektopgaver viser også, at I gør nogle overvejelser omkring den verden, I bor i. Under temaet kultur valgte I de mest nærliggende emner, såsom hiphop og islam, men derudover har I også beskæftiget jer med krigsførelse med fokus på Vietnam, skønhedsidealer i den vestlige verden, mediernes påvirkning af de unges sexkultur, kulturskifte, selvmord, unge mødre og mange, mange andre ting. Helt i tråd med de tekster, som jeg fandt på nettet. I Ufo og Jeppas sang Fluen på væggen fortæller de om alle de svære ting, man ser hver dag. Den prostituerede, posedamen, luderen, det forsømte barn og soldaten, der er død. Og til sidst slutter sangen af med, der er så mange liv, der er så mange valg, så mange skæbner og følelser til salg. Virkelig svære eksistentielle spørgsmål. Endnu sværere bliver det, når vi lytter til Nephew. What is silence and what is shout? What is fear and what is doubt? 007 is also gonna die. James Bond himself is bound to die. Hvordan skal man kunne skelne mellem fiktion og virkeligheden? I kan med computer hente hele jeres verden ind på jeres egne værelser. Underholdning bliver til virkelighed, og virkelighed bliver til underholdning. Men hvordan finder man rundt i et univers, hvor selv James Bond kan dø? Hvordan skal man kunne trække vejret, når der sprænges en atombombe i Nordkorea? Hvordan skal man kunne nyde sin is, som man egentlig slet ikke har godt af, når man samtidig kan se børn fra alverdens flygtningelejre på tv? Det er der ingen, som har svaret på. Og det forventer jeg heller ikke, at I kan. Jeg forventer blot, at I skal kunne turde leve det liv, som I har fået, uden at gå i afmagt. Det er vigtigt at holde en afbalanceret distance, uden at blive ligegyldige over for alle problemerne, hvad enten det er i eget hjem, eller om det er rundt omkring ude i verden. I skal selvfølgelig kunne tage stilling til ret og uret om nogle år, når det bliver jeres tur til at kunne stemme til valgene. I skal bruge jeres demokratiske ret til at sætte den politiske dagsorden, som I mener er den rigtige. Men indtil da er det helt ok bare nogle gange at være med, uden at være med til at løse alle verdens problemer. Men skal I så helt undlade at hente oplysninger fra computerne?
Nej, selvfølgelig skal I ikke det. Computer er gode. Det er her, I unge virkelig er på hjemmebane. Og mange af jer har højst sandsynligt for mange år siden overhældet jeres forældre, når det kommer til IT. IT-kommunikation. Det kører hen over skærmen og ud af tommelfingrene. Mange af jer kan sikkert godt finde ud af at holde en samtale kørende under bordet, samtidig med at I har en samtale kørende over bordet. De værste gloser, jeg har hørt fra jeres mund, de er altid kommet i forbindelse med, at man har inddraget jeres mobiltelefoner i undervisningen. Hele jeres sociale liv er styret af mobiltelefonerne, eller i hvert fald den netbaserede kommunikation. Tag bare Facebook. Jeg tror næsten alle unge er på Facebook den dag i dag. Der udveksles nyheder dagen lang, og der er sågar endda blevet udgivet en bog med udelukkende med Facebook-citater. Men teknologiens medalje har også en bagside. Det er ikke nok at være en digital identitet. Der er ingen sjæl, intet liv, kun et billede. Det er stadig den ægte vare, der er den vigtigste. I skal være sammen og kunne mærke hinanden. 2 linjer fra sangen AO Technology med Justin Timberlake og 50 Cent illustrerer det meget godt. I'm tired of using technology, I need you right in front of me. Men vigtigheden af at være sammen, den tror jeg allerede godt I kender til. Det siger 8. klasserne i hvert fald. De har fortalt mig, at I på jeres årgang er frække og flabet og højrystet, men på den gode måde. Der er gang i jer, både til sport og til fest, men på den gode måde. I har været jer selv, men I har samtidig også været gode til at give plads til de små klasser, på den gode måde. De fortæller, at I er meget forskellige, men rigtig gode sammen. Jeres klikker er blevet opløst, og der er blevet dannet grupper, der er meget mere forskellige. Som 8. klasserne siger det, på den gode måde. De kalder jer for en rigtig vi-årgang, og det synes jeg er et rigtig, rigtig flot skulderklap at få. Evnen til at kunne opbygge og indgå i fællesskaber er en meget vigtig kompetence for jer i fremtiden, hvad enten det er på arbejdsmarkedet eller i familielivet. Når I alle efter sommerferien skal begynde på de forskellige nye udfordringer, hvad enten det er gymnasie, HHX, teknisk skole eller andre steder i uddannelsessystemet, så er jeg sikker på, at det skulderklap 8. klasserne har givet jer, nok skal føre til, at I mødes i fremtiden. For er der noget Facebook er rigtig god til, så er det at arrangere reunions. Og det leder mig tilbage igen til bolsjerne. I er på jeres årgang som et glas dejlige blandede bolsjer. Meget forskellige både i smag og farver, kultur, etnicitet, meninger og holdninger. Hver for sig gode, men tilsammen en helt fantastisk smagssymfoni. Tag den gode smag, det ægte venskab, jeres mod og viden til at være jer selv med ud i verden. Tak til forældrene for god opbakning og godt samarbejde. Tak til jeres lærere for deres indsats for jer. Og til sidst et stort tillykke til jer alle sammen. Tak.